Hej alle sammen, og velkommen til vores lille video. I den her video vil vi gerne fortælle jer lidt om, hvordan man kan prøve at undgå luksusfælden, og hvordan man prøver at undgå det, så du ikke ender i økonomisk pengenød. Og så vil vi gerne, og så har vi nogle små punkter, vi vil komme ind i, og de punkter vil prøve at give jer en forståelse, hvorfor man skal have styr på sin økonomi, og man ikke skal gå i pisse meget gæld. Stop. Så det første punkt i vores lille video her, det er, hvad forstås ved købsadfærd, og hvilke former for købsadfærd kan resultere i, at man havner i luksusfælden. Så købsadfærd, det betyder den måde, du bruger dine penge på som forbruger. Der er to typer forbrugere. Der er dem, som bruger sine penge hurtigt og dumt på f.eks. mobiler, mad og dyre rejser, som de principielt ikke engang har råd til. Og som overhovedet tænker sig om, de har råd til det, hvad man siger. Og efter de så har brugt, vi siger, deres opsparing på dumme og unødvendige ting, som de godt kan leve uden, så tager de så lån, som så gør, at de klarer dagligdagen, fordi de har brugt deres penge på dumme ting. Så nu er de nødt til at bruge penge på smart ting som mad og husleje og el og så videre. De tager så lån for at kunne leve i hverdagen, men de ender så med højere og højere gæld, fordi der er renter på lånene. Og så er der stor chance for, at de en dag ejer i luksusfælden. Så er der også den anden type af forbrugere, og det er den lidt mere den forsigtige type. Han bruger kun penge, ligesom når der er behov for det. Han har en god opsparing. Han har måske sparet pengene op i mange år. Og ligesom kun bruger pengene på det mest nødvendige. Han sparer så meget op, så han ligesom kan betale kontant, så han ikke låner så mange penge. Hvilket også gør, at der måske er lidt mere styr på økonomien generelt. Den type forbruger er som regel også mere sådan økonomisk sikker, og ligesom har mere styr på økonomierne generelt. Det hele det kommer an på sådan det individuelle forbrugers behov, og det kan man ligesom se ved brug af behovspyramiden. Der er fx de fysiske behov for sikkerhed og tryghed, sociale behov og ego-behov og selvrealisering. Et fysisk behov, det kunne fx være behov for vand, mad. Et sikkerheds- og tryghedsbehov kunne fx være arbejde, og det er ligesom med at have en bolig. Sociale behov, venskab, familie og den slags. Så har vi ego-behovet. Ego-behovet, det er ligesom at have et godt selvværd, og få respekt og anerkendelse fra andre mennesker, og ligesom have en vis form for status. Så er der selvrealiseringen, og selvrealiseringen det er, at du ligesom har opnået alle dine behov, og du nu sætter nye mål og ligesom går efter noget større. Så det andet punkt i vores video, det er, hvilken rolle spiller opsparing og lån i forhold til at havne i luksusfælden, og hvilke gode råd til opsparing og lån kan vi give. Så opsparing og lån, det spiller en stor rolle i at lande i luksusfælden, fordi at mennesker i en luksusfælde ofte ikke har den bedste opsparing. Og derfor tager dumme lån, fordi de selvfølgelig ikke har så mange penge og skal bruge penge til at overleve. Så det er så dumme lån for at du ved overleve, men og for at leve luksusen her, fordi den er altid galt, fordi når man tager lån, og man ikke betaler tilbage, så stiger renterne, og det gør, at du skal betale mere tilbage, end hvad du principielt egentlig lån for. Og så derfor så bliver din gæld højere og højere, som så gør, at du bare graver dig selv ned i et langt dybere hul. Og de gode råd, vi vil give jer, det er, at man skal have en stabil opsparing, måske når man får løn. Måske så beholder man måske en tredjedel af det, man får, sætter det ind på en opsparing. En anden ting, man kan gøre, det er måske efter gymnasiet. Så tager man et sabbatår, hvor man knokler røven ud af bukserne og tjener en masse skejs. Du får også din børneopsparing, når du er 18 eller 21, efter hvad dine forældre har bestemt. Og det vigtige med en børneopsparing, det er, at man ikke bruger det hele på én gang, men at man også tænker på, sådan, hvad det skal bruges til, så man ikke bruger det på ligegyldige ting. I forhold til lån, så vil vi anbefale, at man ikke tager dumme lån, det vil sige lån, hvor man ikke ved, hvor meget man kan få tilbage, eller hvor man er 100% sikker på, at det er det værd. Ja, og så et lån, som der skal skabe værdi for en.
Hvilke konsekvenser kan der være forbundet med at havne i store økonomiske problemer? Hvis man ender i store økonomiske problemer, så bliver man fattig, fordi at man har mistet for mange penge. Når man bliver fattig, så har man ikke råd til de basale ting, som man skal have i livet. F.eks. mad, drikke, tøj, og alt sådan noget. Man har heller ikke mulighed for at sådan, købe gaver til sin familie og gøre andre gode gerninger for dem, man holder af. Og i sidste ende, hvis det går helt galt, så kan man ende med at miste sit hus. Yes. Det bliver også meget svært mentalt, fordi man ligesom også har det svært økonomisk. Så kan man jo selvfølgelig ikke overleve, hvis du ikke har nogen penge. Det bliver i hvert fald meget svært. Man kan heller ikke gøre de ting, som man gerne vil, sådan ligesom at købe den nyeste telefon, eller købe noget nyt tøj hver uge, eller whatever man nu gerne vil. Og når man ikke er glad og har det godt, så bliver livet træls. Hej, igen. Hvad kan en opsparing? Nu er vi lige et tidspunkt her. Hvad kan en opsparing gavne med, hvis du har penge i den, og du så ender i luksusfælden, eller du ender i noget, du har masser af gæld af. Hvis man har penge i sin opsparing, kan det generelt hjælpe med, hvis du mangler nogle penge, eller hvis du er i pengenød, og der er nogle regninger, der skal betales. Så har man altid sådan en backup-konto eller en buffer-konto, som man har altid, hvis nu det ender helt galt. En opsparingskonto kan også bruges til at spare op til ting, såsom lejlighed, hus, bil, kørekort eller noget helt andet. Og en backup-konto, buffer-konto, kan starte altid, eller de fleste mennesker starter altid ved 16-17 alderen, ved at begynde at spare op, når de får fritidsjob. Og det er altid godt at have. Der begynder man at spare op, fordi når man så bliver lidt ældre, så når man skal ud og have en lejlighed, så har man heldigvis sin opsparing med en masse penge i. Og så tænker man, yes, så behøver jeg ikke at låne penge fra banken og stå i kæmpe gæld. Og det er generelt bare altid godt at have en opsparingskonto til, hvis du har lyst til at spare op til en ny telefon eller noget helt andet. Okay, hvordan kommer man så ud af gæld, hvis man havner i det? For det første, man skal stoppe med at låne penge, både for dine forældre, men også for banker. Sæt forbruget ned, altså bo billigere, køb kun sådan nødvendige ting, sæt forbruget ned for mad og tøjkøb, whatever. Nummer 3, få et godt overblik over sådan, hvem du skylder penge, så du ved, hvem der du ligesom skal betale først, og du ligesom har en vision. Lav et budget, det er meget vigtigt, så du ligesom får en oversigt over, hvem du skylder penge, og hvor mange du skylder penge, og hvor mange penge du egentlig har til rådighed at bruge i dagligdagen. Så skal du kontakte dem, du ligesom skylder penge, og få lavet nogle gode aftaler og sige, at du måske er lidt i knibe, lidt i pengenød, og mangler en hel del. Så prøv også at få rådgivning af en professionel, for eksempel en bankrådgiver. Og konklusionen med det hele, det er, at for ikke at havne op i luksusfælden, så skal vi i hvert fald have en vis forståelse for økonomi, og hvordan ens økonomi sådan hænger sammen, og hvad der egentlig er nødvendigt og ikke er nødvendigt at bruge penge på til dagligt. Derfor så kan det også være en god idé at ligesom snakke med nogen, der ved noget om det, så du kan ligesom få styr på det hele.